Prøv at se. Kræftet må sætte den herinde i min lomme. Hey. Herinde. Hey. Det er smart. Bum. Og så kan jeg åbne og lukke den her. Må jeg åbne nu? Ja, jeg har... Vi kører. Vi kører. Dejligt. Jamen, velkommen Aus. Bedste nakke og ædestil. Velkommen til Lejre. Hvad kaldte du det? Lynghøjsøerne. Velkommen til Lynghøjsøerne. En Thisted ufiltreret pilsner og hotdogs. Plomp. Lækkert. Mums. Den forsvandt. Den finder vi aldrig igen. Den finder vi ikke igen. I værste tilfælde, så ringer jeg bare hjem. Så kommer der nok bare nogen. Og henter? Ja. Jamen, så kan vi bare sove i bilen. Ja. Pyt med det. Tror du ikke, det er hyggeligt nok? Jo. Man kan. Hvorfor trækker du på det? Man kan godt sove, men om det er... Oh ja. Der er lige en flaske vand. Der er lige en flaske vand. Jeg vil lige pointere. Prøv lige at gætte, hvor lang tid den har stået i min survival-rygsæk derhjemme. Sådan, hvad er den her? Halvt år. 2 liter. Halvandet år. Halvandet år, sagde du det? Halvandet år, ja. Det er ikke langt fra, tror jeg. Nej, 2 år. Et år. Ja, 2, tror jeg. Nej, halvandet. 2 år. Ja. Den har bare stået i lommen på siden. Men altså, Men jeg tænker, det er altså, rent vand. jo, men hvis nu... Den er lukket. Jeg siger bare, hvis jorden går under, ikke det hele det står i lort til halsen. Men du har ikke åbnet den, vel? Nej. Jamen, så kan den godt holde sig. Ja. Så er man altså... Ej, okay. 11,926. Ja. Nå. Ja. Nå. Den får vi ikke legioneller af. Så. Nej, fint. Det er godt. Det er jo sådan noget med, at jeg har hørt, hvis man vand er stille i for lang tid og sådan noget. Så, Ja, stillestående vand, ja, det er klart. Så får man puha. Ja. Du får ikke bare puha, du får det Rigtig puha. Rigtig dårligt. Nå, Madsen, skal jeg hælde op i vores jeg skal lige... kopper? Værsgo, vi skal lige... Hvad har vi sådan en her? Det Skål på hyg og pølser. Ui. Dufter. Den er til den bedre side. Kan du ikke lide den? Den smager af rå. Er rå? Ja, altså ikke rockstjernetegn rå. Den smager af, hvad fanden hedder den der, Tuborg rå? Nej, det gør den i hvert fald ikke. Tuborg rå, det er det fandme det værste lort, man kan drikke. Nå, okay. Der er bundfald i og alt muligt. Den er også ufiltreret, den der. Mener du det? Ja. Så er den også klar. Nej, det er fint nok. Det er jo en Tuborg rå. Ja. Men nej, det er jo sådan, jeg har det tror jeg også, vi snakkede om sidst, det der med. Jeg har jo sådan til den første øl, man får. Ja. Den er fucking frøderen. Ja. Altid. Første øl, det er sådan, der tænker man, det er mums. Så er det ked af, at vi starter med den her. Og så derefter, så er det sådan lidt, så bliver det lidt svært at drikke, synes jeg. Ja, det er sådan en øl, de bliver som regel bedre, jo flere du får af dem. Det er ikke mig. Der er det modsat. Nej, hvis du så også får pukeren over det, så er det ikke så godt. Ja. Men det var fordi der gik på skole over i Aalborg der. Ja, det er den lange historie. Ja, drak man lidt mange øl hver dag, eller sådan. Ja. Og så fik man lidt for mange, og så stod man og pyrkede ude i bagkødet et eller andet sted. Og så faldt i søvn med en ko under armen, og var nøgen ude på en mark. Ja. Og så ved du ligesom, når man siger, at man har drukket for meget vodka og rom og det dernede, så bare man dufter til det, så bygger man. Sådan havde jeg det fucking lang tid. Da vi var i shelter der sidste gang, vi optog basserne i sofaen, hvor jeg drak for meget mjøde. Ja. Jeg kan ikke drikke mjøde mere. Jeg mener det. Jeg får puke på hver gang. Jeg vil sige, den bekørte også lidt. Klokken 3 om natten. Væltet ud. Ja, da jeg skulle ud og brække. Klokken 3 om natten, eller hvad fanden det var. Ja, det var ikke godt. Noget kun lige ud. Ej, det var ikke godt. Ej, det var virkelig ikke godt. Men det var en fed sheltertur. Kæft, jeg havde det dårligt dagen efter. Har du det? Ja. Jeg havde det fandme dårligt dagen efter, da vi vågnede der. Jeg har fundet ud af, det gjorde jeg med Mikkel. Vi var ude i december jo. Ja. Ui. Og der tror jeg, det var for det første ikke særlig koldt. Det var faktisk drenge nok at sidde, fordi shelteren byggede vi op, ligesom vi gjorde. Ja. Og så der, hvor du sad, der satte vi en væg mere op. Så det bare blev varme? Med en lille tarp, sådan, så vi havde varme cirkuleret ind omkring os. Så der var altid varmt, det hvor vi sad. Ja. Og så spillede vi D&D. Nej. Vi har jo lavet vores eget... vi fandt noget, der hedder Incarnate. Så kan man sidde og tegne D&D-maps. Ja. Så jeg har tegnet et helt kort, som vi bruger, som er vores verden. Ja. Og så har vi tegnet små byer og sådan noget.
Og så bygger man bare på det? Så har vi skrevet historier på, jeg tror, 20 sider hver. Nej. Til det der. Okay. Og så bygger man bare på det? Så kører vi bare. Det var bare, jeg kan huske, at vi snakkede om D&D sidste gang. Det er du ikke så god til. Og så, så... Ja. Jeg synes, ideen er fucking fed, synes jeg. Men jeg kan stadig ikke helt få mig selv til det. Og lave stemmerne. Ja. Altså, det synes jeg, det... Det vi startede med... Lille live! Lille live! Og Kurt er på vej. Lille live! De møder en stor farlig trold. Nej, vi lever os jo ind i karaktererne. Ja. Men altså, vi har jo gjort det sådan, at de første karakterer, vi lavede, der var vi bare mennesker. Ja. Så der har du din egen stemme. Ja. Det kan du sagtens. Ja. Så det er sådan at finde den der barriere. Når vi snakker om sådan noget, den der RPG-ting, så starter jeg en ny karakter op i Baldur's Gate. Baldur's Gate. Fuld strength. Ja. Alt andet lavt. Ja. Lille halfling. Ja. Eneste han kan, det er at kaste med ting. Det er det sjoveste i fucking verden. Så samler jeg bare alt muligt lort op. Ja. Og så gryder og pander, ind med inventory. Og jeg kan ikke have mere. Så gør man i kamp. Kaster bare. Men jeg skal lige lure det, fordi en skade. Jeg skal lige lure, hvad man skal gøre, fordi... Så skal du have noget, der giver bonus til throwing eller sådan noget. Når der står 103 health, og man bare fyrer de der steder, så nu er der ikke flere ting tilbage. Ja. Hvor langt er du kommet med det så? Lige begyndt. Okay. Så... Har du spillet Baldur's Gate her for nylig? Ja, det er ikke så længe siden. Hvad har du ellers spillet? Hvor lang tid siden vi har spillet sammen jo? Startede, The Last of Us 1 og 2. Ja, på grund af serien. Ja. Som er... Jeg har ikke set sæson 2, fordi det gider jeg ikke. Nå. Jamen så... Er den simple årsag, at Joel ikke er med? Eller jo, han er med i 2 episoder. Nå, men så kan jeg da godt snakke lidt om det så. Du kan give den gas. Altså, men jeg kender jo, altså, jeg ved, hvordan det slutter. Fordi det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Altså serien. Ja. Altså, jeg har jo set sæson 1. Den var god. Den var fantastisk. Den var okay. Men sæson 2, det er sådan, fordi i spillet, der er det jo bygget op på det der med rage og hævn og vi smadrer igennem alt, hvad der hedder. Det skal bare dø. Ja. Hele lortet. Ellie gør i hvert fald, ikke? Ja. Jo. Men i serien, der er det sådan noget med, så... Nej, men jeg synes bare, vi skal gå herover og sådan... Jeg kan ikke rigtig slås med folk, fordi... Okay. Og så siger hun, er hun bare sådan sygt jolly glad hele tiden. Hey, jeg synes også, jeg har taget en pind her. Prøv at se den. Der står og fægter med den. What? Og så skal de tegne en cirkel på papir, og så... jeg synes også, matematik er svært. Og man tænker, matematik er svært. Og man tænker bare... Okay, det er så bare i stik modsatte til i spillet. Okay. Ej, det er jeg ked af at høre. Fordi... Og de har ikke slået nogen ihjel overhovedet i serien, rigtigt. De har slået en ihjel. Og så har de slået en zombie ihjel hver. What the fuck? Og så i spillet, der var det bare syg carnage. Altså, det fuldstændig. Nå. Alt det døde bare tøj. Men I får se, Nixon. Kedeligt. Og hende der Abby der i serien. Bitchen der. Ja. Eller det i spillet er hun bare en motherfucker. Yoked. Ja. Ordentlig yoke, der bare sådan smadrer bare. Men i serien, der er hun bare... Ja, 1,59 høj. Og spaghetti-arm. Så jeg er også svært ved at tage hende seriøst, når hun står... Jeg fucking smadrer dig, står hun bare. Ja. Sagt den smøg. Det er godt, du. Ja. Pak du sammen med de der. Kommer du fra Italien, der kommer spaghetti ud af ærmerne på dig. Ja, det kan jeg godt mærke. Det er sådan, jeg kan ikke tage det seriøst. Nej. Puha. Men til gengæld, der er kommet luftborne sports nu. Det er de valgt at gøre, ikke i de andre. Altså første og starten anden, fordi... Luftborne sports? Ja, altså i luften, ja. Fordi de skal have gasmaske på, jo. Og det var de sådan lidt, det gider vi ikke, fordi så kan man ikke rigtig høre, hvad de siger, og spille noget rigtig lort. Okay. Så de valgte de fra. Det er de godt. Og det er det kommet nu. Ja. Så det bliver spændende at se, hvordan det bliver, om det bliver sådan noget... Kun lige det her område er det, resten er ikke. Eller om det... Ja. Spøjst. Fordi der får man at vide, at de der soldater der, de skulle ned og clean en kælder. Ja. Og de kommer aldrig tilbage, og der er ikke noget, der ved hvorfor. Og så går de derned, og så... okay, derfor. Det var derfor. Ja. Den skal ligge ordentligt, den der. Der ligger et par solbriller. Nej! Jeg gider ikke samle dem op, fordi de er klamme. Okay, det kan jeg godt se. Hvad, skal vi fyre op for en pande og noget grillpøls? Det synes jeg. Skal vi lige rykke ned af her, så vi kan sidde her? Hvad fanden har vi egentlig købt? Jeg synes, at vi købt meget. Hvad? Jeg
synes, det vil købe meget, har vi ikke det? Eller er det bare? Nej, det var ikke, jeg tror bare, det fylder meget. Det var de der vand, der fyldte meget jo. Nå, for helvede. Og her Så til... lidt kætter her til noget. Ja! Der kommer til at være sådan en fast støj på lyden. Sådan er det. Sådan Nå, er det. vi har ikke engang lavet en intro. Nå nej, for helvede. Jo, lidt har vi. Blængende. Så for helvede, nu er der gang i den. Nu skal du lægge noget på, ellers så... Oj. Skynd dig for helvede, det går helt. Velkommen til basserne i sofaen. Basserne i sofaen. Som sagt, som vi startede med øllen, så har vi taget til lejre. Bare på med dem, tænker jeg. Bare sådan her. Ja. Vi vil ikke lige klippe dem over. Åh jo, for helvede. Stik mig en knife. Fri for helvede. Ja, du skal ikke stikke hånden ind over. Den er hot. Den er hard. De kan lige være der. Jeg tror faktisk, de alle sammen kan være der også den anden pakke derinde, tror jeg. Ja. Helt lortet. Ej, vi har gode griller jo. Ja. Skal vi ikke også... Skal vi ikke have dem på også? Jo. 2 af dem. Men det ligner sådan nogle, der rigtig skulle kokkereres. Ja. Ja, på med dem. Det er det også. På med dem. Ja, sindssygt, mand. De skal... De er allerede færdige, dem her, kan jeg se. Hvad? Nej, slap af. Det er jo, altså de her, de skal rigtig... Det er jo drenge jo. Bare på med dem. De skal... Øj! Den siger noget. Nej, det er godt. Så er der 2 og 3 der. Vil du styre den lidt, så... Det kan du godt. Jamen, det skal bare have. Når vi vender med fingrene. Jamen, det er bare mere... Der er jo på den her jo. Jamen, det er fint. Jeg pakker lidt den her væk. Hvordan, Nå, jamen... hvordan gjorde du det Vi her? har jo basserne i sofaen, hedder det vel? Episode 2. Nu Episode 2? jeg har jo ikke rigtig lige fået udgivet episode 1 endnu, men det er jo kun halvt år for Så har vi lidt ekstra. Og så kan man sige, så har man noget at lægge ud nu. Ja. Og så kommer det. Ja. Og forhåbentlig 50-50 snak. Ja, da jeg hørte det første der, jeg snakkede rimelig meget. Ja, jo. Jeg var sat lidt til der. Pløret. Ja, jeg var sat lidt til. Ja, jeg var pløret, men jeg var sat lidt til. Så bliver det jo også sådan noget. Så er jeg bare snaksaligt menneske, så det kan nok være, det er... Hvad kører vi på nu? Vi kører på 12 minutter. 12 minutter? Ja. Det er jo lige til. Jeg tænker lige... Jeg vil lige prøve at se, om jeg ikke lige kan... Intro først. Snap. Intro først. Intro først. Intro først. Bum. Basserne i sofaen. Episode 2. Velkommen til. Nu har vi sagt velkommen til lidt i starten med lidt øloplukning og lidt. Men nej, jeg tænker, det er bare en forestillelse af episode 1. Ja. Nu er vi jo så havnet et nyt sted, og så... En part 2. Part 2 er det vel? Ja. Det her, det bliver godt nok ikke så vildt som sidst. Nej. Nu er det bare for at hygge lidt og mødes lidt og Ja, det var ses lidt. Og Spontant. Spontant, ja. Nu er det ikke så tit, vi ses. Så... Gennem slå hovederne sammen. Ja. Og så er vi altså... Og jeg har købt sådan et DJI-kamera, som jeg har sat op. Står den dernede, så kan man stå. Den står og Jeg kan blinker spille Carl Dart her. på ultra-wide winkles, så den kan tage... Jeg kan både stå og gøre herover. Jeg tror faktisk, jeg kan se mig selv helt herovre. Kan du det? Ja, jeg tror jeg. Kan man ikke det? Ja. Der står en vandflaske i vejen, gør der ikke det? Jo, det gør der nok. Det er godt. Jeg ved ikke, det bliver nok lidt mærkeligt med ultra-wide, men fuck det. Det finder vi ud af. Men ikke det er okay? Nej, så tænker jeg, så sidder vi bare her på timer og hygger lidt. Ja. Drikker en enkelt eller 2, 3 måske. Mange. Og så tager vi det, som det kommer. Ja. I værste tilfælde, så... Ej ja! Satan! Greb for helvede. Tag for helvede og tag. Du tager den bare, raw dogger den i fingrene. det er sgu ikke meget. Men nej, i værste tilfælde, så kan vi jo ellers ringe hjem og et eller andet. Jeg har også en uskrevet regel i min familie, at man ringer bare, og så kommer der nogen. Jeg skulle sige, min kæreste, hun er også hjemme, så... Eller... Hvor kæft, det går ondt i fingrene, det her. her. Nu lige, så lad mig hjælpe dig her. Her, jeg holder her, ikke? Yes, skide godt. Det er et tomandsarbejde, det der. Den er fin. Den er fin. Yes. Jeg lige skrue lidt ned, hvis der er. Sådan der. Så er der ikke lige så meget bål på. Så nej, så det bliver i hvert fald ikke lige så... jeg ved faktisk ikke, om det bliver så langt. Det bliver nok det samme længde, tror jeg. Times tid, det kan vi sagtens. Times tid måske. Det kan vi sagtens. Det gør jeg ikke noget. Så sidder vi bare og ævler lidt og snakker lidt. Og som sagt, hvis der kommer nogle ting ind imellem, som det tror jeg også, vi sagde sidst. Hvis der kommer nogle ting ind imellem, som er sådan noget
intern blub, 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 så snakkede vi om det i sidste episode, så kan man ligesom gå tilbage og høre, hvad der var vist noget. Yes. Far! Nå, men jeg tænker, vi kan prøve at smage den her økologisk IPA. Ja. Hvis du er frisk på det. Med lige så stort et brag som før. Ja. Ej, det lyder godt, når de knækker også. Tak. Eller bare... Kan du ikke have resten? Jo. Ikke levende. Så er der skum. Ja. Det var sgu da ud over din hånd, det der. Skål. Skål. En Pinewood kop. Ja. Altså, hvis man nu er rigtig smart, ikke? Ja. Den så kører man, ja. Så kører man sådan noget en gang om måneden, eller sådan, som minimum. Ja. Skulle du ud, da? Ja. Ja, det kunne vi sagtens. Det ville slet ikke gøre mig noget. Og nu har jeg også gear og grej til det. Ja. Så kan vi... Det kunne også have været fedt med, du ved, en lille båd, ikke? Sådan. Goddag. Shit, det er en stor pind, mand. Hold da fest. Der er i hvert fald ikke. Hold da kæft. Hvordan fanden kan Shit. Hvordan fanden kunne den have den pind imod? Og den løftede den bare. Ja. Prøv, hvad skal vi sammenligne med, hvis det er os? Hvis vi render rundt med det er sådan en vinkeltrappe, som vi så på den trailer der. Sådan en her i bjælke eller sådan noget. Ja, er sådan en god... Så der er lige en videoklip, man lige kan se, hvis man gerne lige vil høre det. Ja, det var lidt underholdende. Det var lidt underholdende. Ja, det synes jeg faktisk. Hvad er du ude i nu? Der er også smoking, den er jo for fanden. Jamen, det må gerne smoking. De skal have lang tid, de der. De skal jo konkurrere helt ind i midten. Det er jo fars. Hvad kaldte du det? Det er fars. Fars? Ja. Det er sådan nogle farspølser. Ja, det lyder bare sjovt, den måde, du sagde det på. Det er jo fars. Det er fars. Det er jo fars. Det er jo fars. Det er jo fars. Far! Der er nogen, der ikke er på pølserne. Der er pølse. Ej, de ser så gode ud, de gør. Og den er jeg glad for, den der. Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Ja. Der er altså bål i. Ja, den er god. Den er rigtig, rigtig god. Hov, kan du høre, hvad det er for et spil? Sing. Og så... Final Fantasy. Det er Kingdom Come. Nej. Jo, Henry. Mener du det? Ja. Nå ja, Kan du gøre det? det kan jeg sgu da godt Har du høre, spillet når du toren? siger. Ja. Det har jeg ikke. Du må ikke spoil. Mener du det? Jeg har ikke spillet. Jeg er på SU. Jeg har ikke råd til at købe det. Det koster jo... Altså, det er lige været på tilbud til 50 €. Nej. Jeg vil- nej. Ved du hvad, det er lige før, ikke? Ja. Jeg gik hjem bare køber det til dig, tror jeg. Nej. Madsen for fan. Altså, Det må for du jeg siger gøre. dig, det er fucking fedt. Ja. Det er fucking Altså, jeg elskede etteren. Det gør jeg også. Elskede. Det gør jeg også. Ja. Og det er bare, altså de har kottet lidt ned på sværdsgraden Okay. på slås. Jeg synes, det var nemt at slås i det andet. Mener du det? Jeg Nå, kunne men nu er det blevet- tage 6 skutter. Ja, nu er det blevet endnu nemmere. Ej, det er kedeligt. Altså ikke nemmere, men sådan, der er ikke så mange flere valgmuligheder. Ja. Du ved, i første, der skulle man til højre og til venstre. Til Ja. Hvis du nu... Det var bare at lære perfect parry, så var Ja. du Ja, golden. det er det samme Det med der, så hvis de lige kom til, så... Ting, ding. Ja. Det er det samme med fik han. toren. Nå, okay. Ja. Det er godt, Ja. fordi det kunne jeg godt lide. Ja. Så nu er der kun op og ned, eller sådan. Det, Nå. ja, det er lidt nemmere at styre. Okay. Det er lidt nemmere at styre. Men Det var måske for mange, altså... så skulle man passe på, og hvis det ene var det ene. Men det her, det... Ding, og så kunne du lave de der... Så hvis du 2 gange hak herfra, 1 stab, så lavede man sådan noget... Men toren, det er fucking fedt. Altså det er... Historien er... Jeg vil nok sige, den er bedre end etteren. At etteren var også god, men Ja. jeg tror gerne, den er bedre. Ja, fordi nu er det jo ikke noget med... I etteren, der var han nybegynder. Ja. Ja. Kan ingenting. Nej. Han skal lære op til at være en kriger, ikke? Ja. Nu er han en kriger i forvejen. Ja. Så nu skal han bare... Bedre. Så nu skal han hone sine skills. Ja. Okay.
Og det kan et eller andet. Det er drenge. Og eventyr, og de snakker med alle mulige mærkelige mennesker, og møder alle mulige fucked up ting og sager og sådan noget. Det er fedt. Det er sådan en Red Dead Redemption, bare nymoderne, bare med ridder. Ja. Fordi Red Dead Redemption var, altså 1'eren var jo mega fed. Ja. Og 2'eren var endnu federe. Fucking fed. Ja. Så hvis det er sådan samme rangstige, shit, det bliver godt så. Ja. Så, og nu ham den ene der er, hvad hedder han, Hans Capon der. Hans Capon. Han er blevet en legendary streamer nu jo. Ja. Jeg har godt, der har været meget shit, da det kom ud, kunne jeg huske, da jeg så det. Ja. Jeg så et billede af, hvor de sad ved en bil, og så sad de og drak øl. Ja. Henry og ham, og så 2 andre. Ja. Og jeg var sådan lidt, det er drenge, det der. Så sang de der sange der, og så bare hygget. Ja. Skal vi lige have en... vi tager lige en... Altså, men nej, så det er lige før jeg gør det faktisk, bare for... Fordi, hvis du ikke har spillet det endnu, for helvede. Jeg spillede det lige, da det kom ud, Ja, det har jeg ikke. Og nu er du upgradet det, og patches og alt muligt pis. Ja. Så det er kun blevet endnu bedre. Det tror jeg gerne. Satan. Hvad ellers altså? Man skal, jeg har næsten ikke lyst til at spoile det, men altså... Det må du ikke. Nej. Så bliver jeg ked af det. Men man skal jo snige sig alle mulige steder nu, og lave alt muligt og sådan noget. Og så kan du også bolde damer nu og sådan noget. Det kunne du også før, Jo, men det her det er sådan lidt mere sådan... Lige bolde rigtige damer eller hvad? Ja. Nå. Op, ned. Det der kom sværskrevet på. Perfect Parry. Nej, i inderen blev du kæreste med hende der, hvad hedder hun, ikke Josefine, hvad hedder hun, Jennifer, hvad hedder hun? Yvonne. Yvonne? Hvad skulle det ikke Yvonne? Noget med T. Therese. Ja, tak, der var den. Hende bliver du kæreste med jo. Ja. Og så når du møder ind, så møder du nogle noble damer og sådan noget inde i det her tårn. Noble damer? Og så kan du se hende den ene. Noble damer. Og så hende den ene, hun er sådan lidt... Henry, du er sgu en flot mand, du. Ja, han er en flot mand. Og så snakker det lidt og sådan noget. Og så kan man godt, hvad kan man snakke med hende der, så kører det lidt på og sådan noget. Og så kan man så lige pludselig til sige, skal vi lige... Vil du lige smage en skallets? Ja. Lille pølse. Og så kan man så sige, så stiller han sig lige, pauser han lige 2 sekunder og siger, hvad vil Therese ikke sige? Og så kan man sige, gør det alligevel, eller lad være. Jeg vil nok sige lad være. Det gør du alligevel. Monogamt! Ja. Ej, det er middelalderen, mand. Bare knip den videre. Det kan man sgu ikke i dag. Nej, fordi der er forskel. Man møder både en dame, der er sådan meget sådan, undskyld, det var ikke med vilje. Og så møder man en, der er sådan lidt, hey, flyt dig, din nar. Og så møder man sådan en midt imellem. Så er det en fucking havmåge? Hey, for resten hørt, når vi snakker om havmåger. Ja. Har du hørt det der EM i måge? Nej. Har du ikke hørt det? Nej. Der har været EM i måge. En dansker har vundet EM i måge. Så skal man sige som måge? Eller? Ja, klædt ud som en helt måge. Sammen nede i Belgien. 3 dage. Så skal de konkurrere om, hvem der kan lyde bedst som en måge, hvem der er det bedste kostume. Nej. Så står der bare 100 mennesker. Står de bare 100 mennesker. Ja, og vi kunne ikke være med i den konkurrence, skal jeg godt høre. Nej, det er fucking sjovt. Står lyder som sæler. Ja. Jeg har lige mikrofonen i min, så du må lige prøve at google YouTube en gang. Det er fucking mærkeligt. Nu er jeg på TikTok jo, så det havde lige en periode, hvor det bare sejlede ind med EM i mågeskrig. Ja. Det var i nyhederne. Nej, hvor smadret. Anna har vundet, når det er en dame, der har vundet. Ja. Og det var i nyhederne og alt muligt. Nej, hvad fuck. Det er det mest... for satan, det kan godt være, skal vi ikke tage dem her, eller hvad? De der normale kan vi nok godt. Pølsehans der. Ja, vi kommer nogle flere på, hvis det går helt galt. Så er den fast. Nej! De der, de skal have de skal bare have det der. Det er sådan nogle langtidspølser. Ja. Skal vi så ikke have Le Brut på, eller hvad? Eller de, nej, kom de Le Brut? Nej, kom de det sidst på os? Dem her? Ja. Og de skal alligevel have lang tid. De skal have lang tid, så man kan lige så godt bare på. Med flad så. Hvad det står der? Kig der lige drenge på muligheden. Penis. Penis. Hvad vil Therese ikke sige? Gør det alligevel. Gør det alligevel.
Hvad må du smage først? Nå! Men ja, det var det, vi tog med. Vi tog ikke de der normale med. Nej, fint. Det gad du ikke. Fint. Så, men nej, men smager du lige skinnerne? Ja, det gjorde jeg. Det var lige overlåret. Og knæt. Sindssygt gjort, mand. Men det synes jeg næsten, at Henry of Scallops. Den kører rundt. Er pæn. Krølle derude. Oj. Den løsner så op. Ej, det er jo mig lidt, du ikke har spillet det. Ja, også mig. Helt vildt faktisk. Ja, også mig. Det vil jeg også rigtig gerne. Fanden, mand. Det er virkelig godt spil. Hvorfor spørger min kæreste, om jeg har spillet PoE? Path of Exile, eller hvad? Det må det næsten være. Jeg har købt toeren, men jeg har aldrig spillet det. Det har jeg ikke. Nej, var der ikke noget med det? Man køber toeren, og så kommer det ud gratis efter et stykke tid. Det gjorde de med Path of Exile 1. Jo, det gjorde det, mener jeg. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg synes, min fætter han snakkede noget om. Nyt Diablo, køb det! Det ser ret sjovt ud. Og så, du ved i etteren der, men den der skill points. Ja. Så tænker jeg, okay, alt er 4. Ja. Så tænker jeg, det kan jeg ikke overskue. Nej. Så sæt mig ind i. Og jeg... var det i toeren? Ja. Ja. Men min fætter, han viste mig godt skill tree. Han var sådan lidt, prøv lige at se her. Så var sådan, ja, Så det der sådan zoomer du bare ud. Relativt overskueligt. Og så gjorde han til, ja, jeg er ikke færdig. Ja. Nu fik jeg... Og så kan man bare blive ved med at zoome ud i lange baner indtil man tænker, nå, hvordan kommer jeg så helt derned? Det går du ved at kan... Okay. Ja, og så tænker jeg, det kan jeg ikke lige overskue. Det kan jeg ikke lige overskue. Nej, det kan jeg godt forstå. Vi skulle måske lige have haft smørelse til panden. Ja, det skulle vi nok. Det skulle vi nok, men... Lige en smørklat. Tørsaltet. Kan man sidde på den bænk her? Det rykker mig i hvert fald lidt. Ui, der er koldt. Er det koldt? Nej, det er okay. Nu skal vi have varmet det. Men ellers var det dejligt varmt her foran den her jo. Der var også lyden med af dejlig mad. For helvede, der er der sko. Den er god, hva'? Også den. De bliver rigtig gode, de der pølser der. Det kan være, at de snart kan komme af, og så skal vi have noget brud. Og du skal ikke ryge. Du ryger ikke. Jeg er i gang med at give. Værsgo, du. Kan du også ikke gøre? Ja, kom bare, du. Nej, det gør jeg ikke om lørdagen. Om lørdagen. Aldrig. Og faktisk også lige holdt en lang periode, hvor jeg ikke har røget cigaretter. Ja. Jeg tænker, ved du hvad? Nu skal vi herud og nyde livet. Ja, det skal jeg synes, vi skal gøre det. Au. Det kan være, at vi skal prøve at finde nogle tørre grene på den tidspunkt. Så stikker vi sgu ind til et eller andet ord. Ja. De skulle sige slatne mod folkestanden her. Er det nogle slatten nogen? Ja, det er fandme. Sådan var de også til at starte med. Det er, når de bliver gennemstegt, så bliver de gode. Så er de gode. Ja. Lidt over en halv flaske tilbage. Det er sgu meget godt. Hvor lang har den holdt? Hvad? Hvor lang tid har den holdt, den der? Hvad fanden har den holdt? Vi brugte den, da vi var ude i shelteren til at koge vand og sådan noget, og det tog 10 minutter af gangen cirka, ikke? Så man siger 3 timer på sådan en der, ikke? 3 timer? Ja. Ikke mere? Hvad har du hørt? Nå. Jeg har hørt nogen tage med, men det er jo, ja, men det er jo kun 3 timer kontinuerligt. Ja. Okay, fint nok. Jeg har hørt folk lige tage det med, og så holder den 14 dage. Tænder den bare lige til at koge vand på morgenen, og vand på om aftenen. Ja. Det er det. Så holder den 14 dage eller 3 uger eller noget. Jamen det tror jeg også sagtens, man kan. Men når vi koger pølser på den måde, så holder det lige så lang tid. Ja, vi kan også have kogt, vi kan også have koget dem. Det kunne vi sagtens. Jeg har til det, og vi har vand. Legionella-vand.
også bare sådan lidt, når man er... Hvad? Koger man pølse. Det er sådan lidt... Lancy. Det vi kunne have gjort, vi kunne have kogt dem, og så kunne vi have stegt dem bagefter. Ja. Og så de Det kunne man. stegskål. Det kunne man. Ja. Så skulle det ikke så længe. Så skulle vi bare koge vandet, ikke? Ja. Så jeg tror, gasmængdemæssigt ville det være det samme. Ja. Vel nok. Men det er det sjovere. Ja. Og hyggeligere. Det er det. Du er blevet pølseminister. Ui. Den er god nok, den der, ikke? Tror du? Skal vi lige fyre 2 brød på, så hvis du tager de der 2 af, så... Må jeg bunken her. Skal vi satse på det? Har du ikke jo, fuck det. Det er også brioche, det her. Ej! Ej, hvor helvede. En pølse. Nej. Var den helt ud? Ja, det gør den så. Jeg er sgu for fed. Jeg skal ned der. Jeg skal ned rejse frem. Men shit, 10 sekunders reglen, ikke? Nej, ikke med den der. Jo. Den vil jeg ikke spise, hvis jeg var med. Det er vi derovre. Det er meget beskidt. Nej. Det er bare lidt... Der er sand på over det hele. Det er bare lidt jord og sand. Jo, sand. Så kan jeg lige tage den lidt længere på bordet, så det ikke drætter op. Der er en god kniv, den her. Ja, den har været i opvarmning, kan du mærke det? Ja, det kan jeg godt lide at se det. Ja. Opvaskemaskinen, du. Ja, opvaskemaskinen, du. Ui, de så fast. Ja, det er jo brioche, det er jo med smør. Ja, det er det. Så der kan være, der kommer lidt smør til panden. Nå. Der er smør i dejen. Jeg kan lige have vårdogger lige sådan en her. Skal jeg lige tage Sanne John her? Mm. Jeg er glad for, at jeg spiser frokost kl. 3. Jeg tror, jeg har været sulten nu. Meget. Jeg har været sulten, men... Er det en god Sanne John? Ja. Okay. Og ikke for at længe dem ud, så kan vi bare bruge... Jeg tænker... Det er døbe, eller hvad? Ja. Sådan. Kætter. Remo. Ristet løg, den der. Så kan man lige... Ja. Meget sjovt, ikke? Jeg har aldrig normalt været til stærk sennep. Nej. Aldrig. Altid Ja, været jeg tror det. Ej, for helvede. Vi har så ikke... Jeg har jo kun en lille skål med til tallerken, men det går sgu nok. Ej. Ja, det er ristet. Meget godt. Oj! For helvede. Der er 590 kalorier i sådan 100 gram. Der er 1080 kalorier i den her. Det er HD. Og så er der bare så snakke sådan en. High definition. Det gjorde Dong jo. Hvad? Ja, da Nej. han var lille, fortalte han, der kørte han kun ristet løg. Nej. Jo, Hvorfor? det er ikke løgn. Det er fordi, han er mærkelig, og han er kineser. Men så med, til morgenmad, eller hvad? Når han kom hjem fra skole, så havde han det der med madpakken også. Han er blevet sygt mobbet, jo. Det tror jeg også. Ej, Dong, hvorfor fanden har du for ristet helvede, de Dong. klamme svin, mand? Hvad har du ristet løg med igen? Kun. Det var sammen med Clay. Ja. Han havde en helt ost med. Det er sådan en god en. Han havde en helt ost med. Det var sådan, man skal skære.
En helt blokost. Det gør man altså hjemmefra. Og så fik han en helt chok, fordi han havde troet, det var hans madpakke. Men så var det en fucking ost, der havde Så han så for fejl af indpakningen af foliet. Og så havde han helt skæreost med. Og var han noget trist, at han sad og pakkede det der frokost. Var det oppe i Ellerden, eller hvad? Nej, det var i folkeskolen. I Folkeren? Ja. Og så er han også blevet drillet. Ja. Og synd for Clay. Og det er jo sådan noget, man bare bliver husket for evigt. Ja, for helvede. Det var osteklæge. Ja. Og det var ikke engang, fordi den sådan... Det var ikke en lugte en, det var ikke en... Altså, det var sådan en... Det var en rigtig god ost, faktisk. Skal vi lige... Det kan jo varmt anbefales i hvert fald. Okay. Ja. Det er en rigtig madpølse, det her. Hvor du var? Fuck det. Okay, vi skal bare lidt her på. Vi skal lige glade det. Jeps. Ja, og vi lige næste ægte hotdogs her. Mm. Nej, det var sgu en ret fed idé, det her, lige sådan spontant. Mm. Men så synes jeg ofte, at vi skal lave noget sammen, så er det ofte sådan her, det ikke det? Mm. Hvad skal du næste weekend? Du har blandet remoen og ketchup med remoen godt. Jamen, det er også en god kombi. Det er det faktisk. Det får vi at se nu. Det er faktisk noget, man burde sælge for sig selv. Dufter ikke af s'mores. Jeg kunne egentlig bare have kørt den på her, jo. Kunne man jo. Men ja. Så langt ting er sgu ikke. Det sker sjældent, du tænker så langt. Ja. Sgu ikke noget nyt i det. Nu skal vi ikke frokost, fordi vi skal nok ikke have det med hjem igen, eller hvad? Jeg tænker, og måske kætteren og lidt skal vi have med hjem, men... Ja. Brød er sgu da varmt. Ja, brød er varmt. Ja. Jeg kunne fandme det. Ja. Det er som anime character, som får et chok. Ja. Den dufter af skumvidus, det her. Ja. Brød. Den dufter af s'mores. Meget dramatisk spisemusik, ikke? Jo, egentlig. Nå, for fanden. Så det næste, jeg skal investere i, det er sådan her. Det er noget helt andet. Sådan en bandit der. Hey. Vil lige fyre de sidste 3 på her? Ja, gør det. Det er ligesom om... Lå mig lige vaske op kniven her. Kan man ikke lige gøre sådan her? Madsen, skal vi smage den der, du har med her? Ja, det kan vi godt. Altså, jeg saver mig jo igennem de her bajer her. Den sagde sgu også lige sådan. Men jeg er god til det. Ja, skål skideskuret. Stor han. Chips. Ja, skal vi se, om vi ikke lige skal spare på det, tror jeg. Spare på det. 5-8, hvad sagde de andre? 4-6. Så det er normalt. Og så er vi delt, ikke? Så du får aldrig helt. Og så kan vi lige skylle ned med jeg tror altså, der er forskel på en hel liter og en lille dåse. Og en halv, ja. Nå, for helvede. Vi kan lige få sådan en vand der. Så har vi også en... Oj! Men jeg tænker, det er en god mellem. Ja. Det er lige at tage sådan en bagefter. Jeg var mere. Jeg tænker også mere, hvis vi skulle køre hjem. Hvis man skal køre, ja. Ja.
skal man heller ikke pløje sig sovs rundt. I hvert fald ikke, mens man sidder og snakker på podcast. Altså... Altså hvad? Ej, for helvede. Det er som om, det var sådan noget Left 4 Dead musik, du satte på. Nej. Jeg tænker, det var alligevel godt, Sørens. Det var alligevel godt, Sørens. Den er varm. Den er varm. Også høre noget... Det er det sgu da. Er det ikke det? Nej. Det er stadig... Ja. Det lyder bare sådan noget... Der kommer en tank! Musik. Der kommer en tank! Det er fandme det vildeste i folkearmen. Nu så spiller det. Hør det? Så begynder fuglen at fløjte, mand. Lige når vi ser den her lort på. De ved det. De kender det. Det er sådan lidt... For satan, man. Det er second breakfast, eller second dinner. Second dinner. Ej, det er faktisk ikke galt, mand. Jeg skruer ned bølgene, tror jeg. Jeg har ikke spist frokost i dag. Så kan du lige drikke noget vand, og så spise noget mere, og så kan du lige vente en time. Ja. Så passer det. Tager det bare roligt. Så er du hele tiden Vi tager det bare i stille. balance. Vi tager det bare stille og roligt. Jeg har sgu ikke travlt. Heller ikke mig, du. Hvis jeg har spist det her, ikke også? Når du kommer på lukkerne, så er det. Nej. Hvad mener du? What? Der er så meget stivelse i. Og tro, at din mave bare har... Bare lige ud. Jeg er vant til det. Ja, løb bare lige ud. Bacon grease. Jeg har bare lavet en slip slide. Ja, lige ud. Wow. Øj! Ej. Hvis du løg på min telefon. Er det ikke majestætisk med solnedgang lige derovre bag bakken? Jo, det er det faktisk. Det er rigtig flot, fordi man kan sådan se solstrålerne komme sådan op. Så kigger det over. Lige ved siden af vindmøllen. Og derovre. Ja. Det ser bare sindssygt ud. Jeg skal købe mig en længere linse til mit kamera. Fordi jeg skal rimelig tæt på. Men Google lige sådan en linse. 6-8.000. Det er nogle gange en dyre kamera, mand. Ikke nu. Okay. Senere. Hæft, mand. Hvor god mad. Det er en god dag, det her. Var det ikke spise mere? Nej, det er en af de ting, jeg glæder mig fucking meget til at få motorcykel. Ja. Hvor dreje det henad. Så er der tid. Stille cyklen. Ja. Fase op igen. Lige over hoppene der. Ja. Nej, brændte. Nej! Tager du lige hele pusse på gulvet? Nej. Altså kontra sidste gang, så har det her været mere sådan almen snak. Ja. Imellem, end det har været podcast fokuseret på, hvad vi skulle snakke om. Ja. Ja. Der gik vi ind i podcaststemmerne. Ja. Sorry. Men det var det rigtigt. Men man kan sige, nu er det heller ikke så... Jeg føler heller ikke, det er så seriøst i dag-agtigt. Nej. Men det var sidst. Det var hyggeligt. Ja. Sidste gang, der havde vi jo ligesom hele dagen. Det var altså meget aftenen, ikke? Jo. Hvornår tog vi ud? Var det klokken? 11? 10-11 stykker? Var det allerede tidligt? Eller hjem eller ud? Ud? Nej. Det var 12-1. Hun kom ikke op i Elgiganten og mødtes vi der, eller hvad fanden gjorde vi? Nej, og jeg skulle have alt mit grej med. Jeg tror bare, jeg kom hjem og hentede dig. Ja, var det sådan, vi gjorde? Ja. Køber helt til Valsø. Ja. Valsø. Smager de godt, de der vand? Ja. Ja. Det er okay. Det er okay. Men, det vidste jeg godt, at de ikke gjorde. men jeg har overvejet, ikke?
Ja. Og tage op til, Råbjerg Mile. Råbjerg Mile? Hvorfor lige det op? For det skulle være Danmarks svar på Saharas ørken, ja. Ikke? Okay. Så det op, stå der og kigge lidt. Og så... og så har jeg set, at hvis man kører ned på stranden, du må køre på stranden derovre, jo. Ja, det ved jeg. Og så står jeg tæt på stranden. Det tror jeg ikke, du må. Jo. Må du gerne det? Mm. Mm. Det tror jeg er pænt nederen til gengæld. Nej. Det er Vesterhavet, ikke? Jo. Ja, det blæser pænt meget. Nej. Jo. Det er bare pjat. Nej. Det er bare pjat. Så. Ja, det er... Ja, det er sådan... Ikke super godt, men okay. Ja, det er... Men. Så tanken var lidt at lave en weekend, hvor vi så derop. Ja. Altså, jeg kunne være frisk på at finde en lille skovplet eller et eller andet, hvor man kunne sove, i stedet for på stranden. Fordi det blæser psykopat meget. Nå. Derovre. Men Jeg var derovre sammen med Clay og en fælles kammerat. Ja. Vi købte så en campingplads i stedet for til 1000 kroner om natten. Okay. Hvor vi kunne gå 100 meter længere ned på stranden og sove gratis. Slok med den. Samurai-sværd. Jeg har spillet Ghost of Tsushima. Fuck, det er drengespil, mand. Ja. Holy shit. Jeg endte med også at gøre det. Jeg blev færdig med det i går. Gjort? Ja. Shit, det er fedt. Fordi ham Teddy ude på arbejdet overtalte mig til det. Ja. Og jeg vil sige, det er ret fedt. Tsushima, Det er ret fedt. Det er fucking drengespil. Det er ret fedt. Men jeg har ikke færdiggjort så mange af de der sidemissioner, faktisk. Jeg færdiggjorde ikke Norio og ham med munken der. Ja. Du møder i Toyotama. Hans sidemissioner gad jeg ikke engang at starte på. Men jeg færdiggjorde Masako og Ishikawa. Ja, hende med buen der, og ham med den gamle der. Ja, ham den gamle, og Tomo. Ja. Og så Masako og Dachi. Jamen, det er rimelig, drenge. Ja. Fordi jeg kan godt lide, det der fedeste ved det spil, det er det der med, at det føles ikke så... Alt føles så planlagt, fordi vinden, det er den, der guider dig. Ja. Du har ikke noget kort, du har ikke noget, sådan, du trykker bare... Det var men så skal vi den vej. Så, om der er noget derovre. Fedt, at der ikke er noget hot. Ja. Altså, det forsvinder. Ja. Og så synes det er fucking nice, man kan skifte sådan position. Sådan der vil jeg faktisk gerne om noget. Og så... Jeg har brugt ikke en eneste af de andre. Jeg har brugt kun den starter. Hvorfor? Så har du gjort det svært for dig selv. Det er eneste, jeg brugt. Nå. Jeg har levelet max ud med det inden for de første time. Max bare det der svært. Ja. Og så har jeg ikke gået op med noget andet. Der er bare gået op i alle de der andre ting og sådan noget. Jeg skifter for hver af dem, jeg skal slås mod. Det er fucking badass. Og så det der wind slag. Ja. Legendary slag, man lærer. Og så dance of et eller andet. Jeg nåede ikke så langt. Jeg nåede kun at lære den der. Ja. Det er ikke sådan noget der. Wind. Et eller andet. Ja, resten, det gad jeg ikke. Nå. Det der dance der, det er ret sindssygt. Så og så nakker han det bare. Det er fucking sindssygt. Og så når man skal hvad fanden hedder det, når man kommer ind og så trykker op, så stand. Nå, ja, standoff eller hvad det er. Ja, standoff lige præcis. Det er fucking drenge. Det er fucking sindssygt. Specielt når du har flere af de der. Kommer bare ind. Og så går der lige et øjeblik, så. Ja. Det var der bare 3-4 gutter. Ja. Og så den sidste. Hjælp! Kørte du den på japanese eller engelsk? Japanese. Ja. Det gør jeg sådan 80% af det, så skifter jeg over til sidst. Det er engelsk? Ja. Hvordan er det? Det er ikke så godt, når man er det helt på japansk. Nej. Fordi så ved du, okay, det lyder ikke rigtigt, som om det er... Nej. Ja. Det lyder ikke som Sakai. Jeg kunne ikke lige overskue det, fordi så hvis der ikke skete noget af den, så sad jeg jo så serie samtidig. Så kunne jeg ikke South Park imens. Så kunne jeg ikke lige overskue det der med, så siger han, og jeg tænker bare, hvad var det? Hvad sagde han? Det var vigtigt. Hvad sagde han? Så var jeg nødt til at skifte over. Ja. Og så siger han, follow me, og så, det gør vi bare.
I stedet for... Og det er så her, Hvor skal vi hen? Og en af de hadesætninger i spillet, jeg har, ikke også? Torsio! Bueskytterne. Ja. Torsio! Ja. Det er fucking irriterende. Torsio! Så ved du bare, når du hører den lyd, så skal du bare trykke rundt, cirkel, rundt, cirkel, Step. eller pling. Ja, det kan man også. Bling. Der plejer jeg at rulle over med dem, og så... Men efter jeg spillede det, ja. Så var jeg sådan lidt, okay, det kunne jeg rimelig drenge nok at starte til sådan noget. Ja. Altså ikke det der fencing. Nej. Men sådan rigtig svær. Så skal du starte til karate. Eller hvad fanden det hedder. Men der må være noget rigtig svært kamp. Jamen, der er en af de der japanske, jeg tror det er karate, der har, hvor du lærer at bruge sværd, når du er kommet højt nok op i dine grader. Ja. Der laver de det der bambu-cut. Ja. Jeg tænker, at det kunne være rimelig fedt at lære det, men så blev jeg simpelthen mig selv om. Okay. Det er nok lidt svært at komme i gang med. Vi er gode ved samuraien. Altså inden kamp, så lige... Det er lige så givet. Ja. Bing. Ej, jeg synes, det er fedt. Har du lavet nogle haiku-digte endnu? 1-2 stykker, tror jeg. Det er fedt. Så jeg lavede ikke så fedt med hende der dame, der synger i baggrunden. Det var sådan lidt... Stop. Men når han snakker... Badass. Ja. Men jeg kunne ikke helt lure. De første gange, jeg kunne ikke helt lure, hvad fanden det gik ud på. Så stod der noget, skrive. Ja, så stod der noget tekst, og så tænkte jeg, okay, men hvis jeg siger det her, du skal bare vælge, og så bagefter, efter jeg gjorde det et par gange, så fandt jeg ud af, det er jo ikke fordi, der skal være nogen mening med det. Det skal bare sådan, hvad føler du lige nu, agtigt? Ja, lige præcis. Men jeg gik ud fra sådan, okay, hvis du har noget med vandet, waves og et eller andet, så siger han et eller andet, så siger man noget med skyerne, fordi så hænger det sammen med vand og skyer, tænker jeg. Og tænker jeg, okay, det passer meget godt så. Det kunne man også godt. Ja. Men og så, onkel! Jeg har taget til fange. Ja, det fedeste haiku-digt, det var strength in your steps. Og så var der et eller andet, og så, det var en defeat, tror jeg. Det var det sidste. Har du gennemført det? Når du skrev det sidste haiku-digt der? Ja. Det er fucking badass. Og så skal man kæmpe mod sin onkel. Hvad gjorde du med ham? Kan jeg ikke huske, jeg spærrede ham. Jeg tror, jeg dræbte ham. Jeg spærrede. Gjorde du? Ja. Jeg gik ind og spurgte min kæreste. Hvad skal jeg gøre? Jeg sagde, K eller S. Du skal bare svare, du skal ikke tænke over det. Jeg skal nok forklare det bagefter. Så hun sagde, S. Så sådan, fint. Så sparer jeg ham. Fordi jeg var selv i mega konflikter med at skulle... Jeg dræber ham. Ja. Fordi det der med sådan honor og dø in warriors honor og sådan noget, så tænker jeg, det er okay, det vil han rimelig gerne være. Han er sådan rimelig sådan dude, der kan det så. Farvel og tak. Det fede er, hvis du spærrer ham, så siger han, I have no honor. Ja. So I will not kill you. Nå. Ja. Nå. Så løber han bare væk, eller hvad? You will be hunted forever. As the ghost. I know. Ja, så gik han. Men jeg elsker også det fedeste også, det er mere eller mindre i starten, da han begynder at være i konflikt med sig selv. Mm-hmm. Det er det fedeste i verden, det der med, at han møder hende der, og så, jeg må ikke snige mig rundt, fordi jeg er faktisk en honor-mand, så jeg må ikke snige mig rundt. Og så hende der, fuck honor. Ja. Snig dig, mand, ellers så dør du jo. Og så, jamen. Ja, Juna der. Ja. Og så, jamen det må jeg ikke, min kode siger, jamen, okay, så gør jeg det bare jeg ned. Gjorde i alle camps, der gik jeg ind, medmindre missionen gik ud på, at jeg ikke måtte. Ja, samme her. Så gik jeg bare ind. Torsio! Ping! Bare slås med hele lortet. Explosive arrows. Ja. Og selvom hende, hun sagde, bare snig dig herover, så løber den bare. Fuck dig. Jeg skal ikke snige mig nogen steder. Videre. Oj, hvad har vi dernede? Og det er gæs. Er det gæs? Det er gæs. Yes. Skal vi give dem noget brød? Som brød. En brød. Jeg tager altså lige kvander og så lige en mere, når vi er i gang. Ja, det gør jeg. Vi har brød. Vi har dem brød. Står han bare og tyrer brød efter dem. Det smager meget godt, det her brød. Ja. Er der torne på de her grene her? Ej.
Jeg så, kongens privatjet, Royal Danish Air Force, her den anden dag. Og det syge var, vi har lige siddet og snakket om det i skolen, fordi vores lærer, han er pilot. Ja. Så siger han, ja, så kunne det være sådan en et eller andet. Og så gik jeg ned og googlede det, og så var sådan lidt, lol, det skulle da Royal Air Force, Danish Air Force. Så kræftede med, om jeg ikke står ude på min altan. Så kan jeg bare se, lige sådan, jeg kunne se farverne på den. Så var sådan, det var sgu da. Og det eneste flyver, der er i Danmark, det er kongens. Så det har været, enten så har kong Frederik været med den, eller så skulle han. Kong Frederik. Kong Frederik. Han er også, er du klar over, ikke? Nej, det er ikke. Han er en af de mest badass mennesker, vi har i Danmark. Ja. Uden tvivl. Ja, det er han. Jeg tror bare, jotter en busk. Der har der været godt sovs på den her, hva'? Ja. Lidt crusty. Der ligger jo en dunk lige ved siden af, ja. Jeg kan bare lave sådan noget hurtig optænding. Ja, det her, det skal nok brænde. Der er turen på, kan jeg se på så. Ja, det kunne jeg også godt se. De har været i gang med at brænde det her, kan jeg se. Det er jo alt det her, ham der, Luke Wilson, eller Luke fra The Outdoor Boys. Det er jo sådan noget, han tager. Ja. Fordi det er det der med, man må ikke skære nye træer ned. Nej, det skal være døde. Det skal være døde træer. For ellers skader man naturen. Ja, pludselig så nye træer, de brænder ikke særlig godt. Nej, jeg kværner sgu sidst, hvis det ikke... For at sige det mildt. Så lige en squirrel der. Ja. Kæft, mand. Kæft. Smager det godt? Ja. Ja. Ja, for satan. Okay. Kan vi ikke give... Nej. Au, for helvede. Skal jeg ikke miste tommelen? Hvad? Mister min tommel, siger du? Ja. Karamelpapir. Karamelpapir? Ja, det brænder, tror du? Sikkert. Der er sgu nok nogen, der har sovset på det, tror jeg. Ja. Og det var meget vådt, hva'? Ja. Det kunne jeg godt mærke. Er der ikke alkohol i de her papir her, eller hvad? Slud her. Okay, alcohol free. Never mind. Jeg ved da meget af det her, der er mega brandbart. Det er underordnet. Vi skal bare skaffe en masse tørre ting. Der sker ikke så meget. Hvis du har noget mere tørt, jeg kan putte på, så er det hjertens velkommen. Ja. Det tror jeg bare ikke, at jeg har, fordi det har jo lige regnet jo. Men altså, det er noget at tørre ved solen. Ja. Den er måske god, den her. Bare knæk det, og så bare mase det ned i, uden at slå flammerne ihjel. Men tror du ikke? Au! Du gik det ud, jeg rørte ikke engang ved det. Det går ud igen. Der skal lige noget mere bål i. Hvad? Det er gået out. Ja, jeg skal bare have den her. Det var lige før jeg tog hele træet der, mand. Det skulle også. Ah, yes. Fuck. Bare hele træet. Og der er den her felled rod. Ja. Let's go. Au. Satan. Hvis du lige
prøve at komme med herover en gang. Øjeblik. Så var jeg fjernet noget af det lort her. Var det den nye, du hentede? Ja. Bare lort, der er pigge. Fuck, det gør noget. Jeg skal bare... Det har du fået hele den her, mand. Er det ikke bare twisten, eller? Jo, men der er pigge over det hele. Men jeg gider ikke at fuck min arm op. Nu har du taget hele træet ud. Ja. Så vi bare gør det, at vi lige gør sådan her. Det her, det er nemlig pissetørt. Sig bare, jeg er klar. Har du sådan en med? Øj, ind i midten, mand. Vi skulle have, har vi ikke et eller andet, der kan brænde? Med? Jo. Øj, nej, for helvede, mand. Hvad nu? Vi kan godt bruge det til smørelse til panden. Hvad så? Ja, jeg har sådan en helt dunk med olie. For helvede. Er det ikke brandfarligt? Nej. Ja. Nej, det er det ikke. Nå. Er du sikker? Ja. Jeg har da tit hørt om oliebrand. Jeg har også en bouillonterning. Hvis den kan brænde. Hvad? Har du ret? Der er sgu også en nødfløjte i den her. Skal vi bruge til så meget? Kommer de derovre, eller hvor kommer de fra? Ja, så meget som vi gik. Hvad? Her sgu da. Tør kul. Det er kul. Det er kul. Kan du ikke tage en af de der flotte knive, du har, og så snit noget, tage noget tørt, og så snit? Eventuelt så den her, og så snit et eller andet. Nå jo, for helvede. Hvad fanden, det kan du sgu da bare sige. Det kan du da bare sige, mand. Det er sgu da bare det meste. Det er da det, jeg prøver at sige, mand. Bip. Hvad fanden er det? Døde med kamera for strøm. Hvad? Der døde kamera for strøm. Nå. Det var så længe det er optaget. De gik over i has. Kunne du lugte det? Ja. Hvad fanden gør vi galt? Satan, den lejner er varm, mand. Nu skal du se her. Prøv lige at starte med det her. Hvad fanden er det? Kan du lave mere af sådan noget? Ja, nu skal vi nu bare lige stille mig herover, ikke? Og så bare gøre sådan her, ikke? Så lov mig den. Så gør jeg det. Så bare gøre sådan der. Jeg skulle have taget øksen med eller et eller andet, ja. Så langt tænker jeg sgu ikke det. Også vildt nok, ikke? Sådan, mit forhold til has og sådan noget. Det ændrer sig fucking meget, mand. Hvad? Mit forhold til has og sådan noget. Hvorfor? Fordi i gamle dage, der var jeg... Vi har været venner i 7 år, men nu begynder du på det, så skal vi ikke være venner mere. Nå. Ej, så var du var anti. Ja. Okay. Altså legit sådan, selvom jeg er bedste venner med personen, så er det bare niks, nok skal vi ikke gøre noget mere. Okay. Men efter jeg startede på gymnasiet og universitet og sådan noget, så... Og for eksempel alle folk ligesom gjorde det agtigt. Ja. Og sådan, nå, okay. Så var man bare sådan lidt, nå.
Lige før man bare skulle sætte ret tanken ind imod. Kan man det, tror du? Nå, med den der? Ja. Ja, det kan man sikkert godt. Men... Boom! Nej, det kommer ikke til at sige boom. Okay. Så bare lige lidt, måske så. Ja, sådan der på sko, eller ikke som... Jeg vil nok sætte den mere på sko. Ja, sådan der. Kunne du lige se det, mand? 112, ja, det er Madsen, jeg har brug for hjælp hernede. Ja. Hjælp! Yes. Bonjour. Oj! Nu tror jeg måske, der løb igennem. Hvem fuck er det? Hvem fuck er det? Det var sgu da satans, mand. Glem det. Der kom lidt blod af. Jeg tror, det havde været meget anderledes, hvis man havde gjort det derfra i stedet for. Sådan ind i. Nej, jeg tror det er for vådt. Og det der, det er knastørt. Ja, det kan jeg se. Der er skovbrand. Der er skovbrand i det, kan jeg se. Der er en til. Aliens! Aliens! Space! Rumvæsener. Space! Space! Jeg snakker faktisk, det er sådan lidt mærkeligt, jeg snakkede med min lillebror i går, eller den anden dag faktisk, ikke? Ja. Fordi jeg er meget sådan, man kalder det vel low-key prepper-agtig type, ikke? Mhm. Jeg spurgte ham bare sådan, tænker du egentlig meget på dommedag? Så tænker jeg, ja, det gør jeg vel egentlig, på en eller anden måde. Nå. Tænker jeg. Det der med jorden Gunnar og survival og gear og pisselort. Tænker du meget på det? Gør jeg vel egentlig? Tror jeg. Hvad skulle der ske? Noget ikke. Vi får bare en nuke. Så er det overstået. Væk hele bunden. I hvert fald de taktiske områder. Den tog bare lige ud til låget. Men det bliver lavt, den her. Jamen, den lander sikkert ude i Roskilde Lufthavn. Ja. Måske. Det er København, ikke? Når det er så stor en flyver. Nej, det er ikke København i hvert fald. Ud i vandet. Nå, men det er bare sådan, jeg har hele tiden snakket om sådan, når jeg skal have ny bil, og når jeg skal have ny motorcykel og sådan noget, så skal det være sådan lidt survival-agtigt. Hvis nu der sker et eller andet. Så lidt Ved du, hvad jeg har at sige til det? Skal jeg fortælle noget sindssygt? Ja. Jeg skal ind og høre dem her til november. Kommer lige med. Hvad skal jeg sige? Stilhed! Stilhed! Tordenvejr? Ja. Thunder.
Hvis du nu siger sådan noget som Guns N' Roses. En Krabby? Ja, så tager jeg lige den her lige og... og så bare lige en squeeze. Ikke så meget, bare lidt. Bum. Og dem der, de er gode. Kender jeg godt. Det gør du. Vi hørte det, da vi var i Shelter. Altså live? Jeg skal da høre Vadrona live. Sammen med min fætter. Han købte billetter til mig i fødselsdagsgave. What? Så skal I stå. Okay. Lave heksecirkler hele ja. What the fuck, man? Jeg tror, det bliver fucking griner. Det tror jeg også. Jeg tror, det bliver sådan en, men det er en oplevelse, eller sådan. Jamen, det er også derfor, vi tager det af. Fordi vi kan jo godt lide musikken, fordi det er meget fedt, det der vikingagtige. Det smager godt. Det er ikke øl. Hindbær, lakrids. Det er ikke øl. Er det ikke? Nej. Det er en gingerbeer, så er det... Jeg ved faktisk ikke engang, hvad der er i. Og skal vi have noget mere Tenacious D? Ja. Jeg ved, min bror han var inde og høre dem. Der var sådan nogle på Roskilde sidste år. Eller var det forrige år? Der stod der sådan en kæmpe viking dude, så bare... Og stod eller hvad? Det ved jeg ikke, om det var dem. Men der stod sådan en kæmpe stor viking med store... og sang på trommer og sådan noget. Fedt. Ja, tror du, der er nogen, der kører min bil afsted nu, eller hvad? Needless to say, the beast was stunned. Nej! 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 Gør det igen! And the beast was done. He asked us. Fik du låst den op nu? Nej, jeg låste den godt nok. Okay. Jeg er enig om, den blinkede, ikke? Jo. In a party zone. Jeg tør ikke låse den op. Nej, lad være med det. Bing! Brrrr. Så vi går hjem. Okay, den starter lige i Modevøns. Ej, det er en hjertenær sang. Det var den, vi lærte sammen. Ja. Så jeg kan lige ind til her. Så kan jeg ikke mere. Jeg kan vide. Det der kan jeg ikke. Det kan jeg. What a wicked game to play. What to make me feel this way. What a wicked thing to do. To make me dream of you. What a wicked thing to say. To never felt this way. What a wicked thing to do. To make me dream of you. I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. Nobody loves no one. Selfie! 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 Det er snehaderen. Ja. Klassikeren. Jeg er her! Men jeg kan også godt forstå ham. Han er nødt til at trække cyklen hjem. Fucking... Det var en stemme, det knækker. Det er, hvor han bare er lungers fulde græn. Jeg kan også godt forstå, at man er nødt til at trække hjem på cyklen. Jo. Ja, han vælter. Vælter rundt. Det var, han ligger sådan ned. Røv! Det er fucking sjovt. Lort, røv! Skal vi se, om vi kan finde den? Swapping my RTX 5090. Nå. Høj!
Der var sgu lige IT. Tech support. Swap in my 5090. Kan man bare søge røv pik, så kommer den frem? Så skriv snehederen. Er det sådan? Der kommer den frem som første. Snehederen. Og der er bare en fra en eller anden opgang på en etage, eller der er filmet ud af vinduet jo. Der er fuck mig også meget sne i København. Ja. Jeg tænker på, han har siddet oppe på øverste etage. Klokken 4 om morgenen, eller... Pis! Lort. Hvordan fanden er han kommet ud med cyklen først? Det tænker jeg altid på, hvordan er han cyklet? Og så skal han, altså er der så meget sne. Altså det sneer også voldsomt meget lige der. Men han er jo kommet ud et sted fra. Ja. Bare spawnet midt på gaden. Lort! Lort! Wow! Røv! Der går han, trækker cyklen lidt. Ja. Lort! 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 Hvad kæft, han sur? Lort! Trækker bare den her cykel. Han slinger. Han er sikkert pissefuld. Ja, sikkert. Så meget den sprøde, hvor meget den skraber i dag. Den træ. Jeg ved, om den er låst. Så. Den går stønner, han gør. Så. Øj! Stopper han lige op. Kigger lidt. Og videre. Lort. Kæft, hvor det Hvad er det, han laver? Han står bare. Ja. Og høre det gamle kamera, han sidder med. Ja. Fuck, han så længere, mand. Ja, han læner sig også op af cyklen. Fuldstændig. Så rundt den vejbane. Ja. Og det bagerste hjul, det kører ikke. Den er låst. Nej, det der er et eller andet. Den er låst. Fanden, den låser den ikke op for sig, eller hvad? Det er Så. sikkert, fordi han har smidt nøglen væk, eller hvad? Det er sådan en stjålet cykel. Det kan også godt være. Den bliver den af. Så nu går det hurtigt. Ind på fortorvet. Og nu går det galt. Nu er det fast, det går rigtig galt. Så. Hvad kæft, han er sur, mand. Han vælter ind i hegnet. Lort. Røv. Pis. Sat. Prøv at se, man kan bare se, der er bare fucking langt Jeg er hjem. pisse langt hjem. Og så... Shit. Er det ikke nu, han vælter ned med en bil? Eller Jeg så? tror, jeg var med den. Pis! Det er så fedt. Han knækker bare stemmen. Så kan jeg høre en stønner, når han falder. Det er lige om lidt. Ja. Så. Han har selv det. Kæmper manden også at dø ind. Du kan høre sådan. Ja, han er ved at blække.
Han kan slet ikke komme op. ligger han bare. Det var noget sat. Så. Der er sådan en Goku der. Han går fuld Super Saiyan lige nu. Fuld Super Saiyan på. Så zoomer jeg bare ud og prøver at se, hvor langt væk han er, mand. Bare langt væk. Jeg må lige tage en dyb indånding. Nå, var ved at flække grinen. Ja, der er nemlig. Borgen og pisser. Det tror jeg sgu ikke. Lort! Man! Vælter han ikke igen? Eller hvad? Hvad skal jeg? Pik. Hvad med hans... Hans cykel? Røvpul og lort. Ja, en... Røv. For helvede, din pik! Lortepik. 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 Pik. Lort. Ikke. Mæk. Dog. Lort. Røv. Lort, det røv. De næste 2 minutter er det bare det samme. Slinger noget. Ja. Ui, hvor er der langt hjem. Shit, der er langt hjem, mand. Ja. Og så laver han den der. Lort! Pik! Lort! Lort, der pik! Wow! Lort! Ikke nok med det bare er lort. Men det er røv. lort! Kender du det begreb på japansk? Kommer lige sådan en stilhedens stund. Det hedder ma. Ma! Ma. Det er et begreb, hvor at i en scene, hvis du kigger ud over for eksempel nu, hvor det er scenisk stille, Ja. alt er stille. Og det er så bare et billede, hvor der er nogen, der enten står og kigger, eller bare et billede af noget, der bare kører. Stille og roligt. Anime har det meget, Ja. hvor så ser du sådan noget, Så står han ude og kigger over horisonten og... ja, hvor der er helt stille. Og der er intet, der bevæger sig ud over sådan græs eller... Det er et fredeligt øjeblik i japansk, som hedder ma. Nå. Nå for den. Så lige nu, hvis vi tiger stille bare 20 sekunder, så oplever vi ma.
egentlig. Prøver vi lige noget. Men prøver lige noget. Ja. Jeg så, det er noget, der var rimelig, drenge. Ja. Det gør den store dreng. Den gør det meget lyst. Ja. Det er sådan noget langtidseksponering. Mm. Hvorfor fanden gør den det? Det der, man kan lave sådan noget drenge noget med sådan noget med lys, når jeg har set. Gør sådan her. Prøv lige at gøre noget. Prøv at tage billedet igen, ikke? Ja. Er du klar? Ja. Bare tryk. Bare Jeg har trykket. der trykket. Jeg skal nok ikke lige stå sådan her i 30 sekunder, skal det? Eller et minut? 30 sekunder. Super. Min arm slet ikke bustet i morgen. Wowie! Så hvis man lige kender indstillingerne. Jamen, jeg kan bare sætte den. Hvor mange i stedet vil du have? 5 sekunder? Ja. 6 sekunder, siger den. Jeg tror, du siger bare go, når jeg skal gøre noget. Jeg siger go. Wowie! Sådan, mand. Du tager en lille stik med en. Ja. Det kan jeg godt prøve. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, kør. Ja. Kæft noget. Okay, så jeg skal have meget større armbevægelser så. Ja. Altså, det skal være sådan helt galt jo. Ja. Okay. Yep. Ja, der er noget, du kun... Er det godt? Det er bare en pind, der lige stikker benet ud. Hey, smiley. Ja. Okay. Må du have lidt længere? Ja, bare prøv lidt længere. 10 sekunder. Ja. Og 1, 2, 3. Det er et anker. Et anker? Ja. Drenge nok. Ja. Jeg kan vide, så er det fordi min shutter har været for stor. Så hvis jeg tager sådan her, For stor. så hvis jeg lige giver den lov til at... Nej! Stop! Nej, stop! Det kunne være sygt, hvis man lige nu hører. Blup. Jeg tror du ikke også, din kan det? Jo. Dit fotografiapparat. Nå, jo. Det er, hvor mange af dine shutter, hvornår den skal slukke, ikke? Jo. Fordi nu åbner den bare, og så tager den bare lys ind. Ja, alt hvad den kan. M for manuel. Prøv at se. Selvfølgelig kan det. Selvfølgelig kan det. ISO. Du skal finde den, der hedder shutter. Og ISO der. Og så har vi... Det er den derovre. 1-4000. Ja, der.
Alright. Sådan der. Nu begynder vi i sekunder. Det er 30 sekunder. Så er det lys. 25 sekunder. 20 sekunder. Så kører vi bare. Så skal du holde det meget stille. Ellers så får du sådan lidt Nøjeren. mærkeligt eksponeret. Får du lige, hvis du har stået rystet. Så okay. det skal på tripod. Ja, det kan de. Ja. Kan jeg godt se. Ja, det kan jeg godt se. Det skal man lige øve sig lidt på, tror jeg. Nu hører vi et eller andet superhelte noget. Hvad? Hvad fanden er det fra, det der? Hvad? Hvor fanden er det der fra? Sims eller sådan noget? Nej, det er The Hobbit. Nå ja, det kan jeg godt høre. I'm going on an adventure! Så løber han. Vi skal på eventyr! Jeg elsker de der, der er sådan hater på, altså, på Ringenes Herre. Hvorfor tog Frodo og Sam ikke bare ørnen? Fordi Det har taget dem 5 minutter. Fordi ørnen ikke ville flyve til Mordor. Men den ville godt komme og hente dem. Ja. Men det var fordi, der var Sauron død. Ja. De var blevet slået ihjel af Sauron, hvis de havde taget dem derhen. Ja. Jeg elsker bare dem, der skriver sådan, det har taget 5 minutter så, i stedet for 10 timer. 10 timer! 10 timer! Det har taget 5 minutter i stedet for 10 timer! 10 timer! 10 timer! Jeg har faktisk også, ved du, det tror jeg måske, jeg laver sådan en USB, tror jeg, tager med rundt til folk. Ja. Jeg har fortalt, at jeg har alle Marvel Phase 1 til Endgame. Ja. Filmene, eller hvad? Filmene og serierne. Damn. I kronologisk rækkefølge. Hvorfor har du det? Det fandt jeg på nettet. Det skal jeg ikke stå og sige på podcasten, ikke? Og det er sådan noget mærkeligt noget, sådan så alle scenerne er sat i kronologisk orden. Okay. Så du kan sidde og se en scene fra Captain America. Ja. Så kommer der en scene fra Loki. Så kommer der en scene fra... Altså, det er sat sammen? Ja, mixet ind. Sat sammen. Så det er en lang film? En lang film. På hvor mange timer? 37. Og det tager en hel weekend at se. 37 timer? Ja, så det tager en hel weekend at se. Det kunne være grinet nok at se det. Ja, for jeg sad og så den en hel weekend. Ej, har du set det hele? Mm. Ej. Var det ikke crazy? Jo, helt sindssygt. Så ser du til Iron Man 1, og så lige pludselig kommer der noget fra Captain Marvel ind. Og Okay. Fuck, hvor crazy. det er rimelig gak. Men også bare en, der har brugt tid på det. Og så vil jeg lægge den ind på min iCloud. Ja. På min telefon, så jeg havde på telefonen. Ja. Men du har ikke mere plads på Hvor meget iCloud. fylder den? 100 gigabyte. Er du sindssyg? Så, og det er hvad? Er det 6 gange 4 timer eller sådan noget? Så det passer med cirka 6 gange 4 timer, det er kun 30 timer. Er det kun 30? Ja. Så er det måske... Ja, det er i hvert fald lige omkring 6-37 timer. Og det er i hvert fald 8 gange 4, ikke? Jo. Så. Ja, fordi 8 gange 4, det er 32 timer. Bum. Jeg ved ikke, om man lige skulle tage en sidste øl, og så kalde det for en aften. Jeg tænker, det kan du vel godt. Jeg tænker... Du skal ikke have mere? Nej. Det er fair. Og så tager jeg bare en Tuborg Classic, du. Der er ikke nogen grund til at tage hul på nogle af de andre gode der. Klassikken. Klassikken. Den var shaken. Det ærede mig faktisk lidt over, at Victor med til det der outdoor, hvad hedder det der? Jamen, så skulle vi have gjort det om lørdagen. Ja. Der kunne jeg ikke. Nej. Fordi der havde... Et eller andet. Jeg tror faktisk, det var... Der holdt vi fødselsdag for min kæreste. Hun havde fødselsdag om fredagen. Hey. Så var det ikke den 3. maj? Det kan nok godt passe, jo. Ja. Der havde vi både mine forældre og mine svigerforældre på besøg. Ja. Og skulle vi lave det hele store tam-tam. Det var derfor, jeg skrev, at jeg kunne kun... Ja, det, jeg kan godt huske, at jeg skrev. Jeg kunne kun søndag, og ville skide gerne søndag. Og så endte det med, at jeg kunne mærke, at jeg var bare helt smadret. Smadret dagen efter. Ja, for jeg fandt ud af, at Kasper der, han sov derude fredag til lørdag.
har lavet ham og en han kender, og nogle flere, de har lavet en camp derude. Kasper? Ja. Jørgensen? Nå. De har sovet derude fra fredag til lørdag. Nej. Jo. Nå, så han var derude? Han var derude. Nå. Så derfor han spurgte om, skal vi ikke med? Ej. Nå, det kunne han sgu da godt lige have skrevet, den tølbert, mand. Fordi så er det da været anderledes. Ja. Så det sagde han i hvert fald der, da vi var på arbejde en dag. Ja. Ej, det skulle han da have sagt. Du skulle da, altså... Nok ikke, at det har ændret en skid, fordi... Nej, men... Jeg var så socialt drænet, og det lyder meget at sige. Ja, jeg ved. Det venskab, vi har, det er sådan et... Det gør, at vi ikke snakker så ofte og så meget. Det er ægte. Men det er ægte, ja. Og det er ikke så tit, man har det. Altså sådan, nej. At man selvom... Altså, der kan godt gå flere måneder med, og så... Hey, skal vi ikke lige? Jo, og så starter man ligesom på, hvor man slap-agtigt. Ja, lige præcis. Ja. Og så skal man lige kaste lidt op på tingene. Jo, det er kun godt. Ja. Men hvad så? Har du tænkt dig egentlig at blive der længe? Altså, nu ved jeg godt, du har sagt 5 år om pisse lortet. Nej. Altså, jeg ved også godt, du er tryghedsmenneske, så det er jo sådan lidt, det er jo fair nok, hvis du for andres skyld går og siger, ja, lige om lidt, så skal jeg nok. Men det er jo også, jeg tænker, hvis det er det, du er glad for, så er det jo bare... Ja, jeg skal videre på et eller andet tidspunkt. Det er planen. Ja. Men det er det der med, som sagt, det er jo fast arbejde, tryghed. Der er ligesom, du kan ikke fuck så meget op. Nej. Altså. Og du sidder meget godt i handsken lige der, hvor du er lige nu. Ja. Og du kan ikke rigtig, altså, du kommer penge ind på kontoen, du har råd til dine regninger, det hele det kører rundt. Ja. Der er ikke noget, du skal bekymre dig om som sådan. Nej. Så det er mere sådan en, shit, nu skal jeg ud over min grænse for ligesom, at der sker noget nyt. Ja. Så man aner ikke, hvad der kommer til at ske. Nej. Så, men det er derfor, jeg starter op på det der lidt Instagram og det der for at komme i gang. Ikke? Jo. Og nu skal jeg så bare have styr på TikTok'en og YouTube'en og sådan noget. Ja. Fordi det giver en lidt blod på tanden, når man ligesom bare poster en gang om ugen, eller 2 gange om ugen, 3 gange om ugen. Ja. Gør man ikke, det giver lidt blod på tanden. Med dit fede tag der til sidst. Ja. Sigma Parvis, eller hvad det er? Yes. Er det ikke det? Jo. Sigma? Sigmavis. Sigmavis. Nej, jo. Mavis Pagna, eller Mavis, eller jeg ved ikke hvad. Greatness from small beginnings. Yes. Ja. Og det skal jeg have, for jeg skal have tatoveret på armen. Greatness from small beginnings. Ja. Sammen med en... For det er fra Uncharted 2. Eller ikke fra 2'eren direkte, men fra Uncharted-serien, spilserien. Okay. Det står i den der ring, ham der gutten han har. Ja. Så der skal jeg lige have kørt en et eller andet på det. Sigmavis par. Mavis par. Er det det? Pavis Magna Parvis. Parvis Magna. Et eller andet. Ja, det er Parvis, ikke? Jo. Eller greatness comes from small beginnings, eller et eller andet, det dur. Jeg kan ikke huske præcis. Sig Parvis Magna. Ja. Det er ret fedt. Jeg har også liket alt, du har lagt op. Ja. Jeg samme årsag. For at være supporter. Yes. Den har jeg ikke liket. Men der er du heller ikke en... Den har jeg heller ikke liket. Er hjemme om snart. Bum. Jeg har begyndt at male Warhammer. Det ser du også godt sidst. Ja. Jeg er blevet færdig med min captain i går. Nej. Oh shit. Det er sådan noget ikke. Det er sådan noget, jeg synes er fucking drenge. Men min tålmodighed og mine skills, der vil jeg ikke. Altså, jeg har heller ikke haft skills eller tålmodighed til det, men det er ren terapi. Ja. At sidde og lave sådan noget her. Jeg har også sådan... Hvad fanden har jeg? Nummer 2? Nej, det er den samme. Jeg har lavet en folder med det. Og den anden, jeg havde færdig her den anden dag.
Det værste er, man kan ikke engang se, at han har røde øjne, fordi mit kamera det fucker op i eksponeringen. Så kan du godt se det. Ja. Har du set ham der på YouTube, der bygger de der? Der er mange. Altså, der er en, han sådan... Bygger en sådan kæmpe statue. Helt selv. Statue? Ja, så laver han sådan noget. Han laver selv de der ud af stenio. Og ler. Bygger han sådan en. Og så skal den stå sådan her, fordi så har han lige sådan en anden hoved herovre for en år, kan han lige lægge ned og bum. Og så et sværd heroppe og lys i. Nej, det har jeg lige set. Og så står der bare sådan en motherfucker-figur med lys og lygter, og der bare står... Nå. Det er fucking sindssygt. Og det har jeg ikke set. De vildeste, han laver, det er sådan med Star Wars. Fordi med laser og sådan noget. Ja. Det ser sindssygt ud. Der er også nogle af de her gutter, der jeg er på Reddit med sådan et forum til dem, jeg godt kan lide at være, ikke? Jo. Det er Ultramarines, hedder de. Ja. Fra spillet Space Marine også, ikke? Det var faktisk det, der fik mig i gang med det dengang. Men der spørger jeg sådan om råd med nogle af de der, og har købt pensler og maling til, jeg ved ikke hvor mange penge, så er jeg sådan 20 forskellige slags maling stående derhjemme nu, og shit. Wet palette og flere forskellige pensler til de forskellige ting. Det er en fucking fed hobby at gå i gang med. Ja. Det er dyrt, men det er en fed hobby. Ja. Fordi det sker bare sådan ro. Jamen, du skal ikke tænke på så meget andet. Man skal bare sidde og male. Og bare sidde og hygge og fokusere. Og sådan. Der kan du lukke alt det andet ud. Og der lærer man så, når du maler det figurerne. Det er først begyndt sådan at gå op for mig her med de senere figurer, der sådan begynder at være mere detaljeret. Det er, at du kan godt sidde og kigge på alle dem, der godt kan finde ud af det. Men der er det rigtig vigtigt, og det kan man bare bruge, altså det perspektiv kan du bruge videre til meget andet i livet. Det er, at de gutter, der maler, hvor det bare ser spidseklare ud, de har i hvert fald gjort det 5 år. Eller et år, eller mere. Ja. Og der kan man ikke sidde og sammenligne sig selv, som har gjort det i 2 måneder, eller du måske kun har malet 14 dage eller sådan noget. Ja, eller du har kun malet 10 figurer. Ja. Hvor de gutter der, de har jo i hvert fald måske 500 figurer under bæltet, ikke? Jo. Så det er jo sådan lidt... Man lærer også det der med at være glad i de små sejre, man har. Forbi, bare det der med at sidde og edge-highlighte de der hvide streger, man putter på, og være præcis dem. Når du får lavet sådan en lige en, så er man sådan lidt, det er ren porno, fordi man er sådan lidt, den er helt lige, og den passer bare, og det er en rigtig farve, og det bliver bare lækkert, ikke? Yep. Altså, det er en fed hobby at gå i zen i, når du så begynder at fange de der zen moments der, ikke? Jo. Shit. Jeg kan ikke se en skid. Prøv lige at nå mig den der. Er det den her? Er det med siden? Hvad fanden? Man kan godt gøre det på siden. Bare på den lille der kun. Det her? Det lille stykke der, ja. Ja! Det ryger helt. Kan du med... Nej, det kan man ikke. Det er sådan, det skal gøres. Det er sådan helt blindet. Jeg skal ikke prøve at tage et langtidseksponering. Du tager og laver sådan en der. Så får man lige sådan en flashbang der. Shutteren, den er på... Jeg tager den på 2,5 sekunder. Så gør jeg bare 1 gang, ikke? Jeg siger 3, 2, 1. Yep. Ja, nu prøver jeg igen. Er du klar? 3, 2, 1. Igen. Nej, okay. Okay, vent lidt. Du bliver nødt til lige at gøre det flere gange. 3, 2, 1. Ja. Det er sindssygt, mand. Bare smæk på. Blind man sgu blind. Ja. Det ved, hvis jeg isolen længere ned. Prøv at gøre det igen. 3, 2, 1. Den sidste var sindssyg. Ej! Yes. Man kan se, de hopper.
Må jeg prøve? Hvis man bare er sådan ud i luften. Hey. Det er rimelig blæret, fordi hvis man ser rundt, sådan, det hele det lyser bare op i en kæmpe stor, altså. Sindssygt, det bliver også varmt, hva'? Mm. Så sidder man nede på hook i bålet. Og så har man dyppet vatpinden i vaseline. Jeg kan vide, om man overhovedet kan tænde det her lort over. Det går så. Det er flashback, jeg kan ikke se en fucking skid. Nej, det vil sige. Reflekter over din dag inden sengetid. Prøv at lægge mærke til, når du får det der bang, ikke? Prøv at lægge mærke til, at dine øjne de gør sådan her, dysh, og så er det som om, de sådan zoomer ind igen. Er du klar? Ja. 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 Af for sent. Shit, mand. Grineren. Er den varm? Nej. Okay. Det der røde lys der, det gik meget godt. Ja, det er ikke så galt. Nå, det kunne også vel være, at vi jo snart skulle. Ja, jeg er også snart færdig med min øl her. Klokken er også 11:15. Er den 11:15? Yes. Ej, det er weekend. Skal du bare arbejde i morgen? Yes. Så det skal jeg. Så er det ikke så sjovt. Så Vil du have vand med hjem? Eller skal jeg tage den? det kan du godt. Hvad? Det kan du godt. Så gør jeg det. Store vand gider vi ikke tage med hjem igen. Nu er den ved åben, ikke? Det styrer du. Og jeg må lige. Hvad? Hvad fanden var det sidste? Og gardin ikke sådan det? Nej. Jeg chatpisser ikke endnu. Fuck det. Skal vi ikke bare pause for mikrofonen og så sige fuck det, så kommer der en. Jeg gider ikke lave en outro. Nej. Det bliver næste gang, ikke? Outro nu. Outro. Slut. Basta. Tak til Tanner og Madsen for den korte outro. Det her, det er Fremtidsmadsen. Jeg sidder og redigerer det sammen og klipper det, og tænkte lige, at jeg vil afrunde lidt. Og simpelthen bare sige tusind tak, fordi I hørte med til dem, der gør det. Og en fornøjelse at klippe sammen, en fornøjelse at høre. Og som sagt, jeg vil simpelthen bare lige sige tusind tak, fordi I hørte med. Det betyder meget. Og så, hvis I er mod på det, må I rigtig gerne abonnere, subscribe. Både på den her kanal og på min Instagram og min anden YouTube-kanal. Det ligger altså nede i beskrivelsen. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så vi høres ved. Hils.